Okay. Er det første gang, du kører i dag? Nej, jeg var også sidste år. Du kører ret flot, synes jeg. Du væltede slet ikke noget? Nej, jo tak. Jeg er lidt rutineret. Okay. Har du i starten væltet du så mange ting, da det var, du begyndte? Nej, jeg var meget rolig, så jeg prøvede at undgå at ramme noget. Og det lykkedes også. Okay. Ja, vi sidder her på bagsædet af bilen, og hvordan synes du, det går heroppe? Ja, det kører meget fint lige i øjeblikket. Det må man nok sige. Han er ved at lære koblingspunktet rigtigt at kende, og der er så lige lidt, han glemmer en gang imellem at bruge koblingen, når nu han bruger bremsen. Og så er det jo modsat. Så er der både noget træk og skub i det samme, så... Godt nok, men vi skal ud og køre bil. Den længst til venstre, det er koblingen. Den i midten. Hvad gør den? Den gør, at hvis du forestiller dig, at man sætter den i gear. Du kan starte motoren for eksempel sådan her. Ja. Nu står den i frigear. For at man skal ud og køre, så sætter man koblingen ned. Det betyder, at så kører tandhjulene ikke sammen.